Yeah, okay. Oh God. So what against? Thank you.
binder den fast her til, og så skal den bindes over til det træ der. Okay. Skal den bindes rigtig frem? Nej, det behøver den ikke. Den skal bare holde. Det skal bare være noget, der kan holde. Ja. Sådan her. Mhm. Og så herover til det her træ? Ja. Eller det her træ? Nok. Jeg har godt nok fundet trænen anden, hva? Hvad har du? Lige der, der fandt jeg bare et sted, hvor der var hundredvis af dem. Okay. Eller i hvert fald 10 af dem. Mhm. 10.000. 10.000. Sådan. Er det fint? Lige se en gang. De er lige lovligt lange, nogle af dem. Ja, det kommer til, når der er sygt i byen også, så kommer der til at brænde. Ja, men de skal ikke lige være så lange her. Der kunne nok også godt lige være plads til lidt flere. Der skal også være plads til det andet, vi kommer ind. Kommer. Jamen, vi skal have noget til at tænde det op med, ikke også? Jeg fælder mig rundt. Jamen, du skal bare passe på, ikke? Vi skal ikke bruge dem alle sammen. Vil du ikke prøve med den der, din egen fire? Nå, sådan en. Ja. Prøv lige, vil du selv pakke den op? Ja. Ja. Jeg sætter på, for du har masser af... Ja. Men når jeg kommer tættere på, så gider den ikke. Nej, det fik den så ikke. Så skulle du gøre det der trick, der sagde med at holde med at hive den tilbage i stedet for. Hegnet der. Ja. Det kunne du godt komme tættere på. Ja, sådan der. Der kan du se. Voila. Flot. Jeg håber, at det giver noget. Den der, den ligger lige dernede. Jeg tror, det overlever. Jeg håber det. Så. Ja? Der skal nok komme fuld i det. Jeg håber det. Den er tør. Ja, den er så tør, som det kan blive. Ja, meget tør. Skal du også have noget kiks? Mhm. Der er to til dig. Der er ikke gået i stykker. De er for tæt på, Tristan. Det ved jeg. Det bliver simpelthen helt... Kulde. Min er stadigvæk alt for hård. Ja, det er min også. Til at komme af ilden. Mm. Jo, den er helt vildt blød i hvert fald. Mm. Men den er ikke blød indeni, uden kun ude på. Det skider med mig. Tager chancen. Mm, min er fedt, det betyder, at den er færdig. Ja. Oh. Er jeg vel ikke en pind i? Nej. Hvad med det? Mm. Mm. Ja, ja.
Er du færdig med din stoffedus? Nej, jeg har. Du har måske fået spist en af dine konfiduser allerede. Jamen, om vi ikke kan gøre det sådan, den selv kan stå. Sådan der. Stik ned i jorden. Min stoffedus er ved at falde ned. Den er vist ved at være god nu, er den ikke det? På den ene side. Hvad for en stoffedus? Jeg troede lige, du skulle tage at sige nej. Ja, det var god den her. Jeg kan måske bruge en time på at få en skumfidus lavet. Okay. Altså hvis den skal være god. Ja. Min er meget hurtig og færdig end din den var. Ja, prøv at se min. Prøv at se, den er helt perfekt. Ja. Pinden er det jo fint. Mm-hmm. Ej, men... Jeg brænder min finger over min læbe lige nu. Ja. Har vi ikke et eller andet koldt? Jo, dit vand. Jeg er lidt bange for at spise den her. Hvorfor? Fordi jeg er bange for, at jeg brænder hele min mund af det. Ikke, du skal. Ja, ja. Så. Hvad siger du? Ikke meget. Jeg har ikke været en fysiologi. Jeg har lige spist nogle skumfiduser. Mhm. Ja, jeg vil gerne få nogle gløder i siden. Også spise dem uden, at de bliver... Nu er der jo gløder. Jeg ved, hvor god det er. Lige prøve at se den lidt. Den virker bedre end mikrofonen. Vil du ikke lige holde den sådan der, så tager den lige lidt der? Ja, det er nok.